Jeg går alle over til mig. Det er blot Steffen. Kom så, Steffen. Alle filmer det bare nu. Hold da kæft. Har du slet ikke lært noget? Du skal sætte til mig bagefter. Jeg har bare sigtekorn på min. Det kan jeg også bare lave. Lave! Ja, det er indbygget. Min den er bare grusom. Jeg har bare filmet længst tid, Sisse. Der kommer jeg. Jeg er lige nede, og den kører bare frem og tilbage. Jeg så sådan en lille pige, der bare så det godt sammen. Det er sgu da ikke sådan. Åh, jeg kan bare gøre. Så begynder du bare at grave, ikke? Jeg gik også i hvert fald sådan en lille en, der gik også bare. Så gik jeg til papir, og jeg fik sådan der så tænker jeg jo sådan, at kigge skal min værelse. Vi slæver hånden fast. De står og snakker derovre. Det er noget, de står og snakker sammen med. Jeg viser lidt mere energi, så er man bare sidde. Mere energi. Virkelig det. Hvem vinker? Nej, jeg kan godt sige, jeg drejer det. Bare kraftigt. Hvem vinker? Det kan godt være. Der stod der ikke. Vi skulle prøve det første. Og så går altså vi ikke og køber noget mere. I sad væk. Du synes, at vi sad derinde på et tidspunkt. Du filmer det vel ikke? Jo. Sådan. Kommer det mig? Ja. Det kan jeg ikke huske. Der var sådan en lyd. I bliver kendte. Det kommer ikke på YouTube, det her. Det bliver også kendt, det. Nej, der har været alt muligt. Der har været en hest derhenne. En lort. Der har så en ko. Alt muligt lort. Nå, det var ikke en ko, det var Nick. Det er Og sådan stod jeg og synes, jeg var heldig, så bevægede sig. Hvis du må gerne med den femmer. Det er lidt mere dramatisk. Og det var ikke i skrutten. Det er lidt mere dramatisk. Jeg dør, jeg dør.